Hej og velkommen til min kanal. I dag vil jeg lave en squat build til 220k. Og jeg har samtidig med et Skype-opkald Mads og Frederik. Nå, jeg begynder på holdet. På mål har jeg Diego Alves. Han er rigtig god og rigtig godt. Jeg kan godt lide hans indform i hvert fald. Den ene centerback er Thiago Silva. Han er rigtig god i hovedet og dejlig brasilianer at have. Og den anden bliver Miranda for Atletico Madrid, som er rigtig god også og billig. Og den tredje er selvfølgelig Sergio Ramos. De to defensive midter er Isco og Ramirez. Rigtig vilde begge to. Og mine venstre wing midt er... det var en fail det der. Det er Willian. Den højre midt er Di Maria. Offensiv midt Koke. Og de to angriber Benzema og Remy. Det var alt hvad jeg havde for i dag.